Kom godt i gang med PressReader hjemmefra. Find PressReader på dit lokale biblioteks hjemmeside. Log på med lånenummer og pinkode. Tryk på Select Publication. Opret en konto til PressReader øverst til højre. Klik på New User. Udfyld felterne med e-mailadresse og vælg selv et password. Sign ind øverst til højre. Vælg en publikation ved at bruge mulighederne i venstre side under land, sprog, kategori og publikationstype. Vælg en publikation og læs den direkte på skærmen. Du kan også downloade den til PressReader-appen. Hent PressReader-appen i App Store. Log på med samme e-mail og password. Nu kan du finde publikationen i appen og downloade til offline brug. God fornøjelse med PressReader.